Ja, mand. Det er Claus her, inde på Ingerhave, mand. Hvad så? Hvad sker der, mand? Ja, kan jeg ikke lige få Kim i gang? Hvad for noget? Hvem er det? Kan du få Kim, mand? Er du helt væk, eller? Det er Claus, for helvede, mand. Nå, er det dig, Claus? Ja, hvad sker der, mand? Hvad fanden, mand? Du sagde, at vi skulle hugge op i noget her, mand. Hvad sker der, mand? Nu sidder jeg bare her og klog inde på Ingerhave, mand. På Ingerhave? Ja, på Ingerhave, mand. Jeg er på vej. Jeg ved ikke, om jeg skal tage til Skovlund, eller hvad der sker, mand. Det ved jeg sgu heller ikke. Hvor er du på hen af? Jamen, vi mødtes forleden sidste weekend. Forrige weekend der igen, mand. Nå, okay, sygt nok. Ja, men hvad laver du ellers? Hvad skal du lave i dag, mand? Jamen, jeg skal bare spise noget mad, stille og roligt. Der sker ikke noget, jeg skal på arbejde i morgen. Stille og roligt. Ingen haft snus i næsen eller noget der? Nej, ingenting, men jeg er røvkedelig i dag. Ja, okay, ja, det skal jeg lige love for mig. Jeg troede, at jeg lige skulle komme forbi, og vi lige skulle fikse en gang kokain og ind i ovnen der, mand. Øj, det lyder da fristende. Hvad for noget fristende, mand? Ja, det er fristende. Ja, har du nogensinde prøvet at sprøjte ind i dig, mand? Ja, det er love it, mand. Du bliver vild for det, mand. Du er helt vild, Michael. Så keder man ikke, mand. Overhovedet ikke. Nej. Så. Men, ja, men det er jo bare cool, mand. Hvad skal der ske ellers? Ikke noget? Nej, ikke en skid, mand. Kraftedeme, mand. Jamen, du må lige finde nogle af de andre drenge der, så lige gå amok en gang. Ja, men altså, de andre drenge, man, de kan jo ikke følge med, mand. Det er kun dig, der kan følge med, ikke også? Jeg ved, hvor hardcore du er, mand. Du sidder der til den lyse morgen også, mand. Ja, det er selvfølgelig. Der er ikke nogen grund til at stoppe. Der er ikke nogen grund til at stoppe, når vi først skal amok, mand, ikke? Ja. God griner, mand. Ja, men jeg kan høre, at du er i gang med toget over stationen, mand. Så kom ind til Ingerhave, mand. Så fyrer vi det max af, mand. Ja, okay, jamen det kan godt lige være. Så send mig lige en besked, så det gør de nummer, ikke? Jeg giver en kokke og en pølse over Bjarnes bar, mand. Ikke også, mand? Ja, det er skide godt. Ja, perfekt, mand. Ja, det gør vi. Hej, du.